Jeg mener, at metaller er en meget vigtig grundpille i vores samfund og i det moderne samfund. Der er rigtig mange mennesker, der tror, at metal er bare metal, eller stål er bare stål, eller jern er bare jern, og det er bare noget, man tager ned fra hylden. Men alt er forskelligt. Altså, der er uendelig mange typer forskellige stål. Det er lidt forskellig legering, forskellig deformation, forskellig varmebehandling, forskellig alt muligt. Folk spørger tit, hvad man laver, også når man kommer ind til damefrisøren, så skal man jo altid snakke om et eller andet. Og så spurgte hun, hvad det var, jeg lavede. Jeg fortalte min historie om metal og hvad der sker i det. Og så sagde jeg til hende, hvis hun tabte saksen på gulvet, ja, så ville den ændre sig. Og hun smilede helt, og synes det var så sjovt, fordi hun vidste jo præcis, at når hun havde tabt saksen, så kunne den ikke klippe nær så godt, så de passede så meget på ikke at tabe deres sakse. Men de havde ikke forstået, hvad der var, der skete. Og nu havde jeg ikke nogen billeder, så jeg kunne ikke rigtig vise hende, hvad der skete, men jeg prøvede at forklare det med ord, at der var de der små nye korn, små nye børn, der voksede i noget deformeret struktur. Og når hun tabte den på gulvet, så introducerede hun noget deformeret struktur, og dermed ændrede hele saksens egenskaber. Mit forskningsfelt, det er jo metaller, som jeg synes er virkelig fascinerende. Det er at forstå, hvad der foregår inde i metallerne, det jeg kigger på. Metaller, de er opbygget af bitte små byggesten, og man skal forstå, hvordan de hænger sammen, og man forstår, hvad der sker med dem, når man deformerer og når man varmebehandler dem. For mig startede hele den her øvelse i reaktoren på Risø. Risø blev grundlagt i 1957, som faktisk var samtidig med, at jeg blev født. Og det var Niels Bohr og Halder Topsøe, som besluttede, at vi skulle have et forskningssted, hvor vi kunne kigge på fredelig udnyttelse af kernekraft. Grunden til, det ligger her ved Roskilde, det var Niels Bohr, fortæller historien. Han var ude at kigge på området, og så fandt han et område, hvor der var kølevand, for der skulle bruges kølevand til reaktorerne. Så det, den ligger ved Roskilde Fjord, var det ideelle sted, han fandt. Det, jeg startede med, det var at skulle lave noget, der skulle måle, hvordan krystalorientering, altså hvordan atomerne vendte inde i metal. Og med neutronerne, som man får fra en reaktor, det skyder i virkeligheden igennem metalklodser, og så får man et gennemsnitsbillede af, hvordan krystallerne vender. Nej, hvor er der sket meget, siden jeg har været her sidst. Det er da helt enormt. Og, vi går op på mellemdækket, og det er jo der, vi lavede alle vores forsøg. Men nogle gange var det meget sjovt at se brændselsstavene, som jo var inde i midten, ikke? Det ville jeg gerne have set. Han drømte om at lave et vindue, så vi kunne komme ud og kigge ud på den flotte fjord, for det er jo så flot en beliggenhed. Og når man havde siddet en lang, varm dag herinde, så var det jo herligt at komme ud på fjorden bagefter og windsurfe, og vi tog typisk gæsterne med. Det er jo en dejlig lokation, vi har her generelt. Det er det. Det sidste skud på stammen, der vi har ligesom gået videre og sagt, nu skal vi lave det i 3D, og det skal være ikke-destruktivt, så man også kan følge med tiden. Og så fik vi bygget noget udstyr på en synkotron i Frankrig. En synkotron er en meget, meget kraftig røntgenkilde, hvor vi så byggede et meget lækkert udstyr. Og det kan fantastiske ting. Og nu kan man kigge ind i metallet, og man kan se, hvad der sker dybt inde i en prøve, og følge med, hvad der sker, når man gør noget ved det, og dermed forstå, hvordan krystallerne vokser, eller hvordan strukturen bøjer sig, hvordan der kommer fejl ind i gitteret. Og igen for at hænge sammen med egenskaberne, og hvordan det vil opføre sig, når det bliver lavet til et produkt. Nok det bedste eksempel, jeg har på, hvor tingene blev brugt meget hurtigt, det var et projekt, vi havde sammen med Banedanmark, hvor vi kiggede på jernbaneskinner. Og det, der var problemet, det var, at de fik ligesom noget overfladen røg af, når toget kørte. Og det viste sig så, at det var faktisk den måde, man sleb skinnerne på, der var forkert, og i virkeligheden også den ståltype, man brugte. Så når der kom et slibetog, der kører henover, den sliber sådan, det er den rigtige profil, der passer til hjulene, man skal have. Og det er selvfølgelig vigtigt, at man får den frem. Men den kørte faktisk for stærkt, og det gjorde, at man fik en dårlig fase i stålet. Så lige snart det første tog kom kørende over, så røg den fase af, som så var et overfladelag, der ligesom røg af. Og så havde du igen en dårlig profil, og det kunne være farligt, fordi toget kunne afspores. Så faktisk har Banedanmark lavet om på den måde, man nu sliber, og faktisk også den ståltype, man bruger, specielt i svingene, hvor det er ekstra kritisk. Så det var sådan et projekt, hvor vi meget, meget hurtigt fik gavn af den forskning, vi lavede.